Hello. Og velkommen til. God aften. Og velkommen. God aften, god aften. Til alle sammen. Håber alt er vel, og I har haft en god ferie. Det har jeg. Han er lidt efterårsferie. Det var skønt. Så nu går det løs igen. Det bliver en rigtig, rigtig travl uge. Der er skrab café i morgen i gavlhuset. Og så er det ugen, hvor der er kreative dage i Fredericia. Fredag, lørdag, søndag. Fra 9 morgen til 15 eller 17 til 5 aften er der åben i Fredericia til dem, der skal til Fredericia. Så det bliver rigtig en travl uge. Skål med jer. Kommer du til Fredericia, Britta? Det lyder godt. Så ses vi dernede forhåbentlig. Du kan i hvert fald kigge forbi, hvis der du har lyst. Kommer du fredag, Pia? Ja. Ah, det er godt. Så det bliver hyggeligt at se jer. Nå, men i dag skal vi prøve at lave sådan et kort som den her. Eller vi skal faktisk prøve at lave to, tror jeg. Jeg kunne også godt tænke mig at prøve at lave et, hvor der var nordlys på. Men nu må vi se, hvordan det går med det spray halløj der. Om jeg kan lave det. Det kunne være fedt. Men det jeg bruger, det er de her mikastane. Og det har jeg jo selvfølgelig styr på, og det, dem kan jeg rigtig godt lide, de her glimmer nogen. Ja, jeg ved ikke, om jeg kan lave det. Jeg har taget lidt fra med til nordlys. Nu må vi se, om det kunne lade sig gøre. Nu prøver Linda. Men den her, det er sådan en almindelig himmelting. Og det jeg bruger, det er, at jeg bruger min den her dej, hvor jeg har alle mine firkanter indad. Og så bruger jeg den her med
med græn toppene her. Okay. Det er faktisk de dejer, jeg bruger til det her. Og så har jeg fundet den her frem, fordi der er sådan en lille stjerne i, og den kunne jeg godt tænke mig at sætte på den her himmel. Det er den der nye med, så der tager jeg den her stjerne ud her. Fordi den tænkte jeg sådan set, den kunne være meget sød herop. Ja. Risengrød, det var da heller ikke dårligt. Og så har jeg det her sæt her, som er faktisk et gammelt stempelsæt. Det er stjernestempelsættet her fra, jeg tror det er fra sidste år engang. Ja. Gavl 567. Og der er det, vi har taget den der Tommy Seebach tekst der. Og vi kan prøve at tage en af de andre i aften. Men den er så sød, den her. Ikke? Du er en stjerne, du er stjernen i mit liv. Du er en stjerne, du er en, og så stjerne. Smuk som en stjerneskud, og under stjernerne på himlen sejler du med mig. Ikke? Det kan man næsten ikke lade være med at synge det dernede. Så den snupper vi og bruger lidt af. Har du ingen lyd? Jeg tror, de andre har lyd, Bodil. Tak skal du have, Dagny. Og så tog jeg lige lidt guld med sådan, hvis det var. Det ligger jeg lige herover, så det ikke sådan ligesom skinner ud over det hele. Og så de her mikastene her. Til den her, der har jeg brugt de her farver her. Jeg har brugt den, der hedder Juniper Berry. Og så er der Ominous Twilight, står der på den der. Tart Cranberry. Og Harvest Moon. Og nu er det jo sådan, at jeg har rigtig, rigtig mange af dem her. Så I må bruge dem, I har. Ja, der er i hvert fald nogen, der svarer på mine spørgsmål, så der er masser af lyd. Så jeg har alle sættene. Så jeg ved ikke helt, hvad sæt de forskellige er fra. Jeg tænkte, den blå og den her, det er fra det nye sæt. Juniper Berry, det er fra jul 5. Og den lilla der, den er vist også fra jul. Skal jeg lige finde den her. Den er fra Halloween nummer 6. Og den der med Tart Cranberry, den ved jeg ikke, hvor den er fra. Men der kan man bruge en anden rød, hvis man har en anden rød, ikke? Den er fra træderen af julesættet. Og Harvest Moon, den er fra træeren af Halloween. Så. Og så er der en lidt mørk en her, den der hedder Empty Tomb, den tror jeg, den er fra nummer 1. Men ellers så tager man en anden en, hvis man har brug for det. Den er her. Den er Halloween nummer 1, så den er gammel. Den er også ved at være tom. Det er dem, vi bruger til det her kort her. Så har jeg taget nogen frem her til den der med nordlys. Og der skal vi bruge de tre her. Den hedder Harvest Moon, Fortune Teller og Wicked Elixir. Men det prøver vi lige at tage til den tid. Jeg lægger dem ned her. Egentlig så når jeg har dem stående, så har jeg dem stående op. Men når jeg skal bruge dem, så lægger jeg dem ned sådan her. Fordi så er de nemmere at ryste sammen, når jeg skal have det i gang. Er det ikke kommet, Britta? Det er godt nok, det er jo 14 dage siden, eller hvor meget det er, 3 uger siden det er sendt, er det ikke? Det er i hvert fald lang tid siden. Det kan være, at de ikke kunne lide, at det var så tyk i den der kuvert, jeg ved det ikke. Du må have et til gode til en anden gang, Britta. Til næste år, til din fødselsdag, så må vi prøve at gøre det igen.
det papir, jeg bruger. Og det kan godt være en overraskelse lidt for mange. Det er, at jeg bruger faktisk den, der hedder Off-White af Gavlhuset. Den er vildt lækker at spraye på. Og den lækker, farven lækker bare. Åh, så får du det. Farven lækker bare rigtig godt på den. Man kan også bruge noget akvarelkarton selvfølgelig, men den her, den er faktisk super god til det. Og der er kommet en ny 300 gram også, som er meget tyk. Så den er god at bruge til det. Altså den, der hedder Off-White af Gavlhuset. Det er også den, der passer til mønsterkartonet. Nu skærer jeg den lige ud i et par ark her. Sådan. Sådan, ikke? Ja, det er nemlig lidt vildt. Den suger det super godt. Uden at det splasker op. Den kan rigtig godt tåle vand. Nu tager jeg så min splatbox her. Nu kan jeg godt sætte alle dem her til side. Det er resten af mine farver, og dem tror jeg ikke, jeg får brug for. Så dem sætter vi lige til side et eller andet sted her. Ja, så må jeg hente dem, hvis jeg skal bruge dem. Fordi så kan vi bedre komme til. Her. Jeg tager lige at skære det ud først, faktisk. Det tror jeg, jeg vil. Goddag, Bodil. Jeg tager den tredje ind af, tror jeg. Var det ikke det, jeg har? Nej. Jeg har den nummer to. Og så kapper vi den lige ud herovre. Det er jo super godt karton, det der. Og det, hvad det hedder, det knækker heller ikke, når det er sådan, man bukker det. Sådan. Det her sæt dig, det er et af de sæt, jeg bruger allermest. Det er sådan lidt tåbeligt, men det er det faktisk. Bare sådan det almindelige firkantet et. Sådan. Jeg kan jo godt bare skære det på min skæremaskine, men jeg kan så godt lide, at hjørnerne bliver bukket. Det er der nok andre end mig, der har det sådan. Og så finder vi også noget vand her. Og jeg skal have fundet min tørremaskine. Jeg har lige sat en ny computer op herovre ved siden af i dag. Jeg plejer at have min iPad, men nu har jeg købt mig en Mac igen til at have herovre, fordi det savnede jeg faktisk. Så hellere passe på mit... Hej Janne. Sådan. Så er vi med her. Og vi kan lige så godt lige ryste dem her sammen. Så skal vi ikke sidde og gøre det, mens vi... Ja. Jamen det bliver sådan, i kanten bliver bukket rundt, når man bruger en dej, frem for man bare skærer det med en skæremaskine. Det er sådan set, den bliver lidt mere lækker rundt i kanten. Ej, hvor dejligt. Tillykke med det. Det er sikkert en god nyhed, hva? Hvor er det skønt. Sådan. Så kommer jeg lidt vand på. Bare lige sådan for at forberede det lidt.
Og så starter jeg faktisk med den røde i midten. Den røde, det er den, der er værst at bruge her. Sådan der. Fordi det er altid den, der stopper til. Så husker jeg altid lige at gøre sådan her. Og så tager jeg den gule hernede for neden. Sådan. Og jeg tager min våde serviet, så kan jeg sådan ligesom stoppe det lidt, ikke? Sådan. Sådan. I kan se, det løber sådan rigtig fint sammen her. Og man bliver beskidt. Det kan altså ikke... Det er sådan, det er. Så tager jeg den blå farve. Lægger det lige lidt mere ned, så det ikke løber så vildt. Og det var også længe. Det bliver et helt nyt liv. Sådan, ikke? Og så giver jeg lige noget vand der, hvor den skal køre sammen her. Og så skynder jeg mig at stoppe de der løbere. Sådan. Og så tager jeg lidt. Og så giver jeg den en lille bitte smule af det her lille her farve. Ikke ret meget. Sådan der. Bare lige sådan for at... Og få det lidt mørkere derovre. Sådan. Så tager jeg en lille smule mere af det røde midt på her. Sådan. Og lidt mere det blå. Og når jeg rammer rød og blå sammen, så bliver det sådan lidt noget brun noget. Og det er lidt meningen, at det skal være mørk der midt på, ikke? Sådan. Og vand på for at få det til at smelte sammen. Sådan. Og så prøver jeg på ligesom at få det til at løbe, uden at det løber herned, ikke? Sådan. Og så er den ved at være der. Kan I se det? Sådan. Det var den første baggrund. Prøv lige at se, hvor smuk den blev. Ja. I kan se, den er næsten med ind til den der. Og jeg er kun lidt blå.
Ja, det kan nemlig noget, det her Mika spray her. Det kan rigtig meget. Sådan. Den lægger vi lige lidt til side, så skal vi prøve at se, om vi kan lave sådan en nordlys en. Ja? Så skal jeg lige et stykke mere her. Så må vi se, om jeg kan få de farver. Der bruger jeg en gul, en grøn og en lilla, ikke? Det er sådan det, jeg har set i nordlys i hvert fald. Jeg ved ikke, jeg har aldrig set rigtig nordlys, men det, jeg sådan har set på billeder, det ser sådan ud. Jeg skal lige have det her væk hernede. Sådan. Så. Altså den gule Harvest Moon, Wicked Elixir og Fortune Teller. Den sætter sig fast, den her kugle i den her. Sådan. Og så prøver vi at se. Der tror jeg, vi starter med den gule, sådan henad. Og se, om vi kan få den til at ligne noget. Sådan. Og så tager vi den grønne. Oh. Nogle gange kan det være rigtig svært at få de her til at sprøjte. Ja. Hvis den vil det, så. Og så lidt mere af den gule. Sådan. Og så tror jeg måske, vi skal lige have det styret lidt. Inden vi kommer den lille på. Hæ? Så. Sådan. Så. Skal vi skynde os at tørre, fordi nu ser det nogenlunde ordentligt ud. Hov, lad være med det der. Så. Så det lykkedes vist meget godt.
skal have lidt mere af den her lilla på hernede. Du er godt lune. Så bliver det vist ikke mere. Jeg synes ikke godt have det til at løbe lidt mere sammen. Jeg synes det blev så. Nej. Farverne er i hvert fald nogenlunde rigtige. Jeg ved ikke, hvordan det sådan ser ud sådan. Ja. Nu er vi vist ved at være der. Sådan. God aften, Eva. Og Susanne. Så. Så leger vi det nordlys. Så laver vi et par kort ud af dem. Sådan. Det blev godt nok det her. Og så den her, ikke? Og se lige her. Det bliver også smukt. Det er heldigvis ret nemt at få af det her. Det er jo kun vandfarve. Sådan.
bare passe på, at vi ikke har noget liggende på bord. Her, så. Nej. Så. Skal vi have den her på banen igen, så tager vi den yderste og laver nogle sorte kanter til den. Ja. Sådan. Det var en. Ja, det bliver rigtig smukt, specielt når det kommer på den sorte her. Så bliver det nemlig rigtig smukt. Så laver vi lige en mere her. Og så laver vi nogle grantager til den. Nej, det er det ikke. Det her, det er glimmer. Det er simpelthen glitter. Spray. Fyldt med glimmer og glitter. Det hedder Mika Stains. Og de kommer her til jul og til Halloween i pakker af tre. Ikke også? Det er desværre. Så er det altid pakker af tre. Nu skal vi lige have lavet den her også. Okay. Der laver vi den lige. Jeg skærer lige den her over. Så kan det bedre være. Jeg skal vist have en ny kniv i min skæremaskine. Den er der lidt flosset her. Sådan. Sådan. Jo, der kommer ikke glimmer i det. Vel? Men det kan du godt hælde over, men det, så får du bare så får du sådan noget almindeligt distress spray ud af det. Du får ikke glitter ud af det. Ja, det er gavlehusets dig, den her. Den har nummer, hvad har den for et nummer? Gavlnummer, et eller andet. Jeg ved ikke. Skal lige prøve at finde en med nummer på her. Den hedder 145. Og det er endda en Bayer Rosenfeldt ting heroppe. Grantræer kant. Nu kører vi den så lige igennem på den anden side også, for så har vi to kanter. Sådan. Sådan. Og så deler vi lige den på midten. Så har vi til begge et kort her. Sådan, ikke?
nu hellere tage den her nu, når den anden den var så dårlig til at skære. Duk. Sådan. Så kan I se. Kommer det til at se sådan der ud? Det er jo ikke så ringe da. Det ser lidt vildt ud her. Jeg skal prøve at løfte den højere op, fordi så tror jeg, I bedre kan se, hvordan det ser ud. Det ser sådan lidt vildt ud på. Jeg skal lige se herovre. Om det ikke bliver lidt bedre at se sådan der. Og den her, den kommer her på. Og her ned, ikke? Sådan der. Så. Så skal vi lige lave den kort base til den. Den ene, der har jeg resten af den, vi startede ud med. Den skal bare lige deles på midten her. Eller falses på midten. Der. Så har vi til den her. Ja. Og så tager jeg et ark her og deler på 10,5. Så den der på den anden led. Hvis jeg skal få den til det, sådan. Og falser. Ja, de er meget enkle at lave. Nu skal vi så lige sætte en tekst på. Så vi er ikke helt færdige endnu. Jeg klipper lige den her af. Den her ude omkring der. Sådan, ikke? Og så klipper jeg den lige af her. Sådan. Sådan. Og det samme gør jeg lige med den her. Ja, vi skal også have en stjerne på, og vi skal have en tekst på, ikke? Nej, jeg tror, det skal være hernede. Sådan. Så. Og I kan se den her, den kommer der glimmer på. Der kan man tage sit viskelæder, og så kan man lige viske det af, hvis der kommer glimmer på af det her overskydende her. Sådan. Og så skal vi have stemplet en tekst på. Eller embosset, ikke? Ja! Det skal også have juletræ, ikke? Jo, det var den forkerte. Det var resten. Og så finder jeg lige mit stempelsæt. Det var her, det var. Altså, nummer 567 clear stamp fra Gavlhuset. Stjerne. Og jeg tænker, vi tager på den her. Der ser vi smuk som stjerneskud eller sådan noget, ikke? På den lange her. Og det sætter vi sådan her over i hjørnet. Jeg kan ikke ramme midten alligevel. Så kan vi lige så godt sætte det her over i hjørnet, ikke?
Se nu der. Nu flyttede den sig. Så tager jeg mit antistatiske pulver her. Og kommer det på, sådan at jeg ikke får mit embossingpulver andre steder hen, end der, hvor jeg vil have det. Det er meget, meget vigtigt. Det er det allervigtigste, det er den her. Og så tager vi mit. Og skal vi tage den i guld, ikke? Det tror jeg. Jeg har to guld. Den der lys, tror jeg, vi tager. Og så Versamark, eller en anden embossingsvært. Sådan. Og så lukker jeg ned her. Og lige giver den sådan. Lad den lige ligge lidt. Det tager ikke skade, at den lige får lov til at trække tværten. Så. Sådan. I kan godt se, at den er stemplet der. Og så kommer vi embossingpulver på. Og det her, det er super fine. Rich Gold hedder den her. Det er bedst med sådan en, der er super fine til sådan nogle små tekster her. Så. Og så skal man lige godt se efter. Se, der er en lille klat der. Og en lille klat her. Sådan. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er der. Og det kommer til at ses, når det er sådan, at man embosser det. Sådan. Sådan. Man skal være meget, meget penitent med det der. Så laver vi lige den der, og så tager vi den anden. Nu tager en anden varmepistol til dem, der er lidt opmærksomme. Den her, det er ikke en tørre pistol. Det er en embossing tørre. Nu skal jeg lige have fat i den her. Ja, det gør vi også lige om lidt. Sådan. Og det står næsten lige. Det er jo fantastisk, ikke? Sådan her. Så tager vi den anden og laver også den. Og det her behøver man ikke at gøre rent med de her embossingsvært. Det har det godt af. Lige at få smurt sig lidt her. Og på den her, der skriver vi, du er stjernen i mit liv, måske, eller hvad? Eller skal vi skrive det samme som på den anden? Det gør vi bare. Under stjernerne på himlen, sejler du med mig. Den tager vi. Det er sådan en fin tekst. Sådan, ikke? Og jeg gør det samme. Pulver. Husk nu det her pulver. Det er vigtigt. Fordi så får I det der embossingpulver ud over det hele, og det hænger fast alle steder. Hvis man ikke har sådan en her, så har man måske en lille pose med det i.
Det behøver ikke, man behøver ikke at have det i sådan en penselting her. Så. Og svære det på. Og så lukker vi ned. Og lige giver den sådan der. Og lige lader den, giver den lov til at stå og trække her lidt. Hvad siger du med en undskyldning? Ja. Sådan. Og så sætter vi lige den her. Og embossingpulveret. Sådan. Og se, der er noget hernede ved mig. Kan I se det? Vi lige skal have ordnet, inden vi giver os til at varme på det her. Fordi ellers så kommer der ikke til at stå mig der. Og der er ligesom der er et punktum bagefter. Nå, det var der måske. Det er meningen, der skal være et punktum der, kan jeg se. Det er jo ikke så godt, jeg så tager det væk, vel? Så må vi give den noget mere. Sådan. Jeg skal ikke tage punktummet væk. Sådan. Hvad siger du? Nå, det var sjovt, Lisbeth. Så tager vi lige stemplet af her. Sæt i, inden jeg tager den her væk. Jeg glemmer altid at tage stemplerne af min stempel. Værktøj her. Så. Sådan, så skal vi have den her varme med os. Varme den fra den anden side, så kan I bedre se det. Så. Slut med det. Og det var så til den her over. Okay. Så må vi lige have den her stjerne skåret. Som sagt, så har jeg den her stjerne. Den har jeg fra det her sæt med juletræerne. Her er den i. Hvis man skulle have brug for en stjerne, den snupper vi lige. Og skærer her et par stykker af dem med, som vi sætter på. Se, den bliver super flot lige deroppe, ikke? Vi laver en mere. Sådan.
skal vi til at sætte dem sammen. Ja, Nordstjernen, er det ikke sådan en? Det kunne det godt være. Det lader vi, som om det er. Og jeg er ved at pakke nærmest hele mit skrabværelse ned ind til det der Fredericia-værk der. Ja, det var kedeligt. Hvis du ikke har dem, så må du lave dem med nogle andre farver. Og så give dem noget glimmer eller sådan noget bagefter. Jeg ved ikke lige, om man kan gøre det på en anden måde. Det kan godt være. Nu skal jeg lige have det her. Det gør vi, Eva. Jeg sidder fast dernede alle tre dage fra morgen til aften og laver nogle forskellige ting. Jeg har jo sådan noget skumtape her fra over fra, hvad hedder de? Home Hobby. Jeg skal lave mange forskellige ting. Jeg skal også lege med det her Mika spray. Så skal jeg lave embossing, og jeg skal lege med vores dyr, min dyr og mit nye papir til dyrene. Og så skal jeg lave et par hemmeligheder. Dem får I nok at se inden, tænker jeg. Må ikke, at Mette laver noget med det på fredag eller torsdag, eller hvordan det er. Der er i hvert fald en lille smule nyheder. Det er ikke vildt mange den her gang. Men lidt er der. Sådan her til jul. Inden vi begynder at skal til at kigge på adventskalender og sådan noget. Hey? Og det gør jeg nok alle dage, tænker jeg. Fordi jeg skal sidde der hele dagen. Så jeg skifter i løbet af dagen med, hvad jeg laver. Fordi ellers så bliver jeg altså mærkelig i hovedet, hvis jeg skal sidde 10 timer og lave det samme. Har du kun én Mika, der passer i farven? Kan du ikke blande dem så? Ja, prøv at se, det er ikke helt tør, det her Mika her. De her, de er heller ikke helt sorte endnu. Jeg skal lige have det her puder af. Ja. Sådan. Ja, du må lige forbi nogle gange. Men de står der jo nok alle kortene, tror jeg nok. Jeg ved det ikke. Jeg har lavet en frygtelig masse eksempler på det. Jeg tænker, at Mika og sådan noget, det bliver til sidst, fordi jeg gider ikke sidde med beskidt fingre hele dagen. Hov, se, der er jeg lige ved at ødelægge juletræet. Så det bliver nok noget af det sidste. Det er det her smatværk her, tænker jeg. Så. Er du ikke så klog? Hvad mener du? Nej, jeg skal ikke fælde træerne. Ja, det var lige ved da. Jeg tager nok min camper med derned og bliver dernede, tænker jeg. Sådan. Vi kan næsten ikke svare sig at tage hjem og sove. Så.
og så den her på. Sådan. Det var en. Og så har vi den næste. Ja. Men det overgår jeg simpelthen ikke 3 dage træk, at jeg skal køre hjemmefra klokken 6:30, altså. Og jeg ikke kommer hjem før klokken 8 om aftenen eller sådan noget. Det er for åndssvagt. Og når jeg nu har mit hotelværelse, så kan jeg lige så godt bruge det, tænker jeg. Så. Ja. Det er i orden, Eva. Jeg ved ikke helt, hvor jeg kan få lov til at parkere hen dernede. Jeg har skrevet til den for at spørge, om jeg måtte holde om bag ved hallen. Det måtte jeg ikke. Så må jeg jo holde om foran hallen. Må I se, hvor slemt det er. Det plejer jeg. Jeg har holdt det om før. Det er ikke fordi, det er så slemt. Jeg kan godt forstå, Lone. Man skal simpelthen have nogle dage til at gå og kigge på det der, hvis man er interesseret i alle mulige ting. Altså, jeg har aldrig nogensinde oplevet at komme rundt og se noget dernede. Fordi jeg er jo altid på arbejde, så jeg ser jo aldrig noget. Og det er jo sådan lidt kedeligt. Nu skal vi lige have de her stjerner på. Her har vi sådan nogle mikronogen her. Så. Ja, det er rigtigt, Eva. Det kan godt være, at jeg tager dig op på det. Det ser vi. Jeg prøver lige at tage den første nat dernede, og så ser vi lige, hvordan det går. Så. Nu vil dyrene gerne ud lige om lidt. Så er det jo heldigt, at vi er færdige. Så. Den her, den sætter vi herovre. Der. Ja? Nej, det kan jeg ikke. Jo, det kan jeg da godt, men det duer ikke. Det er en enormt vigtig messe, den der. Og de der messestande der, de er enormt dyre, så det kan jeg næsten ikke, det kan jeg ikke lide. Jeg bestemmer i princippet selv, hvordan jeg vil sidde dernede, men det er sådan, det er. Jeg er på job jo. Ja, man skal altså bruge mere end en dag dernede. Altså, man skal købe sådan et par tukort, og så tage der ind nogle dage. Fordi det kan godt være svært at nå det hele rundt på en dag. Også hvis man gerne vil høre nogle af de der foredrag, og der plejer at være nogen fra bagedysten, og sådan nogle forskellige ting, altså. Så, de damer. 2 lækre kort. Nu skal jeg lige prøve at sætte dem op til jer sådan. I kan se den lidt bedre, fordi det ser vildt ud, når I ser den så langt fra. Sådan. Og så den anden. Jeg tager nogle billeder i morgen, når der er dagslys. Så skal I prøve at se dem i rigtig dagslys. Ja. Nu zoomer jeg ind, så kan I se pænt farvel. Det er vildt flot med de der baggrunde der. I glimmer. Det var hyggeligt i aften, og så ses vi onsdag. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave på onsdag.
Altså i næste uge, der skal vi lave julekugle. Næste mandag. Så ud, find nogle julekugler frem. Ikke? Som I godt må smage og smage på. Ikke? Godt. Godnat.